Jeg starter optagelsen igen, og det vi skal drøfte nu, det er det begreb, der hedder habilitet. Og det er jo et af de kapitler, som er på jeres litteraturliste i Jon Andersens bog. Jeg vil holde mig sådan lidt nogenlunde tekstnær til, men bare lige for at få fremhævet, hvad de forskellige begreber står for, så mener jeg, at der lige er behov for, at vi gennemgår begreberne sådan hver for sig. Jon Andersen, han kæder begrebet habilitet sammen med saglighed, sammen med en af de uskrevne retsgrundsætninger, vi har, som jo er på lovsniveau. Det vil sige, vi har de her uskrevne retsgrundsætninger, som er en retskilde. Det var det, vi havde på modul 1. Det er en retskilde, som er gældende og bindende over for både borgere og myndighed. Det vil sige, at borgerne kan også støtte ret på, altså de kan kræve, at myndighederne overholder de uskrevne retsgrundsætninger. Blandt andet kravet om saglighed, at man ikke må tage uvedkommende hensyn i sine afgørelser. Der må ikke være magtfordrejning, der må ikke indgå uvedkommende hensyn i afgørelsen. Og det kæder han sammen med begrebet habilitet, fordi begrebet habilitet handler om de situationer, hvor der i hvert fald i teorien kan siges at være interessekonflikter for den, der skal træffe afgørelsen. For den, der skal træffe en afgørelse, eller for en myndighed som sådan. Og derfor har man på det her område i forhold til habilitet, har man nogle meget objektive regler, som handler om, at hvis de her interessesituationer, Jon Andersen kalder dem konstellationer, hvis de her interessesituationer er til stede, så skal man som ansat eller som myndighed, nu tager vi lige den ansatte først, så skal den ansatte orientere sin overordnede om, at her er en potentiel interessekonflikt, men der er en interessekonstellation til stede, som gør, at vi må overveje, om man som ansat er inhabil. Og der har man altså de her ret objektive regler forstået på den måde, at hvis interessekonstellationen er til stede, så vil der være, så skal der tage stilling til inhabilitet, og der vil ofte være tale oftest være tale om inhabilitet, hvis den her interessekonstellation er til stede, uanset om den enkelte medarbejder mener, at man konkret kan lade være med at tage de her usaglige hensyn. Så det er altså ikke en konkret vurdering af den enkelte medarbejders personlige egenskaber i forhold til at se bort fra den her interessekonstellation. Hvis interessekonstellationen er der, så er der som udgangspunkt inhabilitet. Men udover det, altså udover at se på det på den måde, grunden til, at man ser på det på den måde, det er, fordi de her regler har til formål dels at forebygge ulovligheder. Man vil simpelthen ikke have, at risikoen for ulovligheder og usaglige hensyn kommer til stede. Som man siger, reglerne om habilitet, både de uskrevne og de skrevne, de har til formål at forebygge ulovlighed, og de har ikke mindst til formål at skabe tillid i befolkningen til, at der sker en saglig forvaltning. Der er jo forskere på det samfundsvidenskabelige område, som har, og der er også undersøgelser, som viser, at vi i Danmark er den befolkning, der har den højeste grad af tillid til vores myndigheder i verden. Så man kan sige, sådan nogle regler her om habilitet, de har netop som formål at skabe tillid til, at den forvaltning, der sker, den er lovlig og ikke mindst saglig, at der ikke kommer uvedkommende hensyn ind. Så det er sådan det overordnede
formål med de her uskrevne og skrevne regler om habilitet. Og Jon Andersen skelner, ligesom teorien gør i den juridiske eller retsvidenskaben i al almindelighed, skelner mellem generel og konkret, generel og speciel habilitet. Man kalder det også konkret habilitet. Og nu vil jeg så bare lige starte med at spørge jer. Nu ved jeg godt, det er et stykke tid siden I har læst det, hvis I har læst det kapitel. Men har I sådan fremme på nethinden, hvad forskellen på den generelle habilitet er, og hvad forskellen på hvad er den specielle habilitet? Hvordan sondrer vi imellem de to begreber? Det kan jeg ikke huske. Nej, jeg kan ikke nej. Så nu skal jeg lige jeg bliver lige pludselig jeg har optagelsen i gang. Egentlig med det der med at multitaske, nogle gange kan jeg pludselig blive i tvivl om optagelsen er i gang, fordi jeg ikke synes jeg kan se det, men den er i gang. Godt. Altså Jon Andersen definerer, og det gør retsvidenskaben generelt også, den generelle habilitet handler om de betingelser, vi sætter for, at en person overhovedet kan varetage en bestemt stilling. Han taler også om myndighedshabilitet, men det vi i første omgang kigger på, det er personers habilitet. Personers generelle habilitet handler om, kan jeg overhovedet varetage en bestemt stilling? Kan jeg være folkeskolelærer? Kan jeg med min baggrund, kan jeg varetage hvervet som borgmester i en kommune? Kan jeg blive udvalgsformand for en af de stående udvalg? Så det er altså betingelserne for, at man overhovedet kan varetage en bestemt stilling eller et hverv. Så det noterer jeg lige op her på tavlen. Generel habilitet, det er de uskrevne og de skrevne regler om, hvorvidt en person kan varetage et bestemt stilling eller erhverv. Så betingelser for, at en person kan varetage en bestemt stilling eller hverv. Og hverv er i den her sammenhæng ofte et politisk hverv, som borgmester, som udvalgsformand for eksempel, kan varetage et bestemt stilling eller hverv. Og den specielle eller konkrete habilitet, den handler derimod om, at vi er vi ansat i en bestemt stilling, eller vi har et bestemt erhverv, og vi er habile i forhold til at få jobbet, men det handler om, det er, om vi kan behandle en bestemt konkret sag, om vi er inhabile i forhold til en konkret sag. Så reglerne, både de uskrevne og de skrevne, om speciel habilitet handler altså om kravene til behandling af en konkret sag. Krav til behandling af konkret sag. Så man kan sige, i begge tilfælde, så kan man sige, så handler de her regler om, hvilken person kan varetage et bestemt job, en bestemt stilling. Hvilken person kan det? Og reglerne om speciel habilitet, hvilken person kan behandle den her sag? Kan jeg som person ikke behandle den her sag? Det er først og fremmest det, reglerne handler om. Da vi havde kompetencebegrebet, det handlede jo om, hvilken myndighed, der kunne behandle en sag. Men nu er vi altså på, kan man sige, på personniveau, at en person kan være afskåret fra efter de her regler og behandle en sag. Jeg vil godt lige først sætte fokus på generel habilitet. Altså det der med, er der hvilke begrænsninger er der i forhold til, at personer kan varetage bestemte stillinger og erhverv.
Og der vil jeg gerne lige have jer til at slå op i lov om Folketingets ombudsmand, og der finde ud af, hvilke krav det er til den person, der skal varetage ombudsmandsfunktionen. Det kan være, at I allerede har fundet ud af det, men ellers så får I lige et minut til at gå ind og finde lov om Folketingets ombudsmand. Og så fortæl mig, hvad det er for en habilitetsregel, der er i lov om Folketingets ombudsmand. Jeg kan også lige tage den frem her på skærmen. Skal du lige huske at fjerne Skype-billedet? Så skal jeg huske, kan I ikke se det nu? Det er lige så. Men jeg kan også se mig selv og Susanne, og altså jeg kan se Skype-samtalen i et vindue. Okay, nu prøver jeg lige at lægge den her væk. Og hvad med nu? Det er det samme. Er det det samme? Altså med mig ser det rigtigt nok ud, eller nu kører den frem og tilbage, nu kan den ikke finde ud af det. Ja, nu ser det rigtigt ud. Ser det rigtigt ud nu? Ja. Hvad er det for en habilitetsregel, vi har i ombudsmandsloven? Eller er det flere slags? Og det er altså paragraf 2, jeg tænker på. Paragraf 2. Altså og vi har 2 forskellige habilitetsregler her. Paragraf 2 stykke 1 siger, medlemmer af Folketinget, kommunale råd og regionsrådet kan ikke udføre hvervet som ombudsmand. Som Folketing. De kan ikke blive Folketingets ombudsmand. Og så stykke 2, ombudsmanden skal have bestået juridisk kandidateksamen. Hvis I skal i forhold til de begreber, som Jon Andersen bruger med generel og speciel habilitet, hvad er det her så for noget? Det må være generel habilitet. Ja. Ja, og prøv at sige hvorfor. Jamen, fordi det handler generelt om de betingelser for at overhovedet tilgå stillingen som ombudsmand. Ja. Så det handler ikke om de konkrete sager her, men hvem kan overhovedet blive ombudsmand? Ja, så skal vi... Det indsnævret jo i og med, der står også en betingelse for, at man i hvert fald skal have som minimum bestået juridisk kandidateksamen. Ja, og det jeg sådan er lidt nysgerrig på, det er, hvad ser I der er forskellen på stykke 1 og stykke 2? Hvad er forskellen på, hvordan både formuleringen af stykke 1 og stykke 2, og indholdet af det også, altså hvad er forskellen på stykke 1 og stykke 2? Forskellen for mig er, at stykke 1 det handler om, hvem der det ikke på grund af generel inhabilitet, at generel habilitet ikke kan blive ombudsmand. Ja. Når man så har bestået det, så er der et krav også til, hvem der så kan søge en stilling som ombudsmand. Ja. Det er både en udelukkelse, og så er det også, så kan man sige, det er jo en indsnævring af kandidater. Ja, og altså Jon Andersen, han gør meget ud af, og man kan sige, det bider sig selv lidt i halen, synes jeg, den måde, man bruger begreberne på, men nu prøver vi at følge hans tankegang, fordi han siger, at ved generel habilitet, der må vi skelne mellem positive krav og negative formulerede krav. Det er det, han skelner imellem. Så han siger, så vi har både negativ generel habilitet og positiv generel habilitet. Altså forstået som, hvordan er kravene formuleret. Og hvis vi så skal se på paragraf 2, stykke 1 og stykke 2, hvad er stykke 1 så, og hvad er stykke 2 så?
i forhold til begreberne negativ og positiv? Jamen, så, som jeg forstår positiv og negativ, så er det negative, det positive, det er skridt 1, og det negative er skridt 2. Prøv lige at kigge på den en gang til. Det kommer an på, hvad for Ja. perspektiv du kigger. Ja, det tænker jeg nemlig også, fordi der står jo selvfølgelig det der med, altså man kan sige i stykke 1, hvor der står, kan ikke udføre. Allerede der tænker jeg, så er det jo lidt negativt ladet på en eller anden måde. Ja. Men ja, lige præcis perspektivet. Ja, det er jo det. Altså den måde, som Jon Andersen bruger begreberne på, det er, at han siger, at de negative generelle habilitetskrav, det er, hvad må ikke være til stede, hvis du skal være ombudsmand. Og de positive, det er, hvad skal være til stede, for at du kan blive ombudsmand. Ja, så er det selvfølgelig stykke 2, der er positivt. Ja, men det bider sig jo lidt i halen, ikke? Fordi det er jo bare altså et spørgsmål om formulering, ikke? Men det er klart, det er svært, hvis man vil have, at folk skal være kan jur for at blive ombudsmand, så er det svært at udtrykke det på anden måde end som en positiv formulering, at man skal have juridisk kandidateksamen. Og så man kan sige, der er bare altså det bliver anvendt på forskellige måder i lovgivningen, og det er altså det, der ligger i negativ generel habilitet og positiv generel habilitet. Positiv, hvad skal være til stede, for at du kan have et bestemt stilling eller erhverv, og negativ, hvad må ikke være til stede. Så i ombudsmandsloven, som vi er inde i nu, lov om Folketingets ombudsmand, der har man altså 2 generelle habilitetskrav. Et negativt formuleret, at man ikke må være medlem af Folketinget, man må ikke være medlem af en kommunalbestyrelse eller et regionsråd, hvis man skal være ombudsmand. Og så er det næste spørgsmål, hvorfor det? Hvorfor må man ikke være medlem af Folketinget, en kommunalbestyrelse eller et regionsråd, hvis man skal være ombudsmand? Det er vel noget, at man ikke skal have interesser ind i det. Ja, men hvordan, og nu ved jeg godt, at vi har slet ikke beskæftiget os med Folketingets ombudsmand endnu, men ud fra sådan jeres kendskab til Folketingets ombudsmand, hvor I består så den interessekonflikt, som Folketinget altså har set her? Jamen altså, som folketingsmedlem, så tilhører du jo et parti, og derfor får du jo nogle interesser, som du skal så fravælge, og som du skal omgå for at være ombudsmand. Og man kan ikke gå med begge sko på, kan man sige. Og der er noget kan man sige, mudder der. Altså lige præcis den med medlem af Folketinget. Altså nu er det ikke noget, der Jon Andersen skriver om det her, men hvis man ser på grundloven, paragraf 55 om hvorfor man vil have en ombudsmand, så handler det om, at man vil have en person, som på Folketingets vegne kan holde øje med den udøvende magt. Så det vil altså sige, at Folketinget er lidt, hvad skal man sige, bestemmer over ombudsmanden. Der står nede i paragraf 3, nyder ombudsmanden ikke længere Folketingets tillid, kan Folketinget afskedige ombudsmanden. Så man kan jo godt se for sig, at hvis man havde et folketingsmedlem, som var ombudsmand, at så kunne der komme alle mulige politiske rævekager i forhold til, at man ville finde et folketingsflertal, der så kunne afskedige ham. Altså det er lidt uforenligt med det, at det er Folketinget, der udnævner ombudsmanden. Det kan man også se i paragraf 1. Efter hvert folketingsvalg samt ved embedsledighed vælger Folketinget et ombudsmand.
Så Folketinget er en slags overordnet i forhold til ombudsmanden. Og så vil man skulle sidde og hvad skal man sige, være overordnet for sig selv. Altså jeg ved ikke om I kan, men det du siger, Rie, det er det der med, at også det, at man er medlem af et politisk parti, at det ville også give interessekonflikter. Ja. Ja, men i hvert fald, man kan sige, det er, der er flere ting i det. Der er også det, at man ville, hvad skal man sige, være leder for sig selv. Og så det med de politiske partier, det er bestemt også en del af det. Men hvorfor kan man ikke være medlem af en kommunalbestyrelse og et regionsråd, hvis man er ombudsmand? Hvad er det efter jeres opfattelse, at ombudsmanden han laver? Altså vi kan jo have borgere, som klager til ombudsmanden. Blandt andet over kommunernes sagsbehandling. Så set i den sammenhæng, altså ombudsmanden, altså borgerne kan klage til ombudsmanden, og ombudsmanden kan også tage sager op af egen drift i forhold til, om kommunerne overholder lovgivningen, og også om regionerne overholder lovgivningen. Så det der er fokus på her, det er, at hvis der kom hvis vi forestiller os, at ombudsmanden var kommunalbestyrelsesmedlem eller regionsrådsmedlem, og han så fik en klage fra sin egen kommune, ja, så kunne der jo være tvivl om, hvorvidt han ville behandle den lige så seriøst som klager fra andre kommuner. Så det er i hvert fald en del af tankegangen, at man kan ikke selv sidde, altså når ombudsmanden han har en kontrolfunktion, han skal være sådan en ekstern kontrolinstans, og så vil man simpelthen ikke have den situation, at han kan få klager fra en kommune, hvor han selv sidder i ledelsen af. Altså lyder det fornuftigt nok, eller hvad tænker I om det? Jo, men det giver god mening. Det er bare lige med at få sat ord på. Altså. Ja, men det er rigtigt. Altså det er, og det er også derfor, vi prøver at gå ind i de her bestemmelser, fordi habilitet er altså ikke nogen nem størrelse. Hvorimod man kan sige stykke 2 om at man vil have, at ombudsmanden skal have en juridisk embedseksamen, jamen det har jo noget at gøre med, at det er lovgiver, han er vagthund for. Så man vil simpelthen have, at det skal være i høj grad også en juridisk kontrolinstans. Og der skal den juridiske embedseksamen så være garant for det, tænker jeg. Uden at det sådan er forklaret specifikt, men det er i hvert fald det handler om. Så i Folketingets ombudsmandslov, der har vi altså to eksempler på generelle habilitetskrav, både et negativt habilitetskrav og et positivt habilitetskrav. Hvis I læser, når I læser Jon Andersen, så henviser han til kommunestyrelseslovens paragraf 29 blandt andet, og også paragraf 6, og dem tænker jeg, dem kunne vi også lige prøve at tage frem. Og nu lægger jeg så lige det her ned igen. Lov om kommunernes styrelse, paragraf 6 stykke 3, der står der: ingen, der er ansat i kommunen, kan være formand for kommunalbestyrelsen. Endvidere kan kommunalbestyrelsens formand ikke samtidig være formand for regionsrådet. Så hvis man er ansat i en kommune, stiller op til byrådet stiller op til kommunalbestyrelsesvalg,
bliver valgt ind. Det kan man godt, selvom man er ansat i kommunen. Men hvis man så er inde i overvejelserne med at blive borgmester, så vil man altså være nødt til at tage som det mindste at tage orlov fra sin stilling, fordi kommunestyrelsesloven har fastsat det her negativt formulerede krav, at en borgmester kan ikke samtidig være ansat i kommunen. Og hvorfor det? Hvorfor kan en borgmester ikke samtidig være ansat i kommunen? Efter jeres opfattelse. Hvorfor vil man ikke have det? Hvis vi tænker tilbage på den der tegning, vi lavede over kommunen, hvor altså man kan sige, det der er borgmesterens opgave efter kommunestyrelsesloven, det er dels at være leder af kommunalbestyrelsens møder, altså og han kan på kommunalbestyrelsens vegne træffe uopsættelige afgørelser, men han er også daglig leder af administrationen. Så en borgmester er altså leder sammen med kommunaldirektøren for alle de ansatte i kommunen. Så han ville så skulle være leder for sig selv. Så det vil man ikke have. Altså det vil igen give en underlig situation, hvis borgmesteren skulle være leder for sig selv i princippet. Så det har man altså sagt, den situation vil man ikke have. Man gør det ikke engang til et spørgsmål om speciel habilitet, sådan at han så måtte afstå fra at tage sig af nogle bestemte sager. Nej, man siger, der vil for ofte være en interessekonflikt eller interessesammenfald, at man vil simpelthen ikke have den situation, at en borgmester stadigvæk skulle være ansat i kommunen og dermed være leder for sig selv. Så siger man også, endvidere kan kommunalbestyrelsens formand ikke samtidig være formand for regionsrådet. Det der i hvert fald ligger bag den bestemmelse, det er jo, at regionsrådsformanden, som hos os her i Region Midtjylland er Bent Hansen, og hvis man læser sådan lokale nyheder fra der omhandler regionen, så handler det jo meget om sygehusvæsenet, besparelser på sygehusområdet, afgørelser om, hvor skal et nyt sygehus ligge henne. Og der kan man sige, der er jo stærke kommunale interesser om arbejdspladser osv. i nogle af de afgørelser, som regionsrådet tager. Og regionsformanden har jo også tit virkelig en nøglerolle at spille i forhold til, hvor lander sådan nogle forhandlinger henne, hvor et nyt sygehus skal ligge, og hvilke afdelinger skal nedlægges i hvilke kommuner. Så der siger man igen, man vil ikke have en situation, hvor en regionsrådsformand har interessekonflikt i forhold til, at han samtidig er borgmester for en af kommunerne, og derfor i særlig grad vil føle sig kaldet til at varetage den kommunes interesse på bekostning af hele regionens interesser. Giver det mening? Ja. Godt. Så altså i kommunestyrelseslovens paragraf 6 stykke 3, der har vi altså endnu et eksempel på generel habilitet, som er negativt formuleret. Det er et negativt generelt habilitetskrav. Og det fortsætter i paragraf 29 i kommunestyrelsesloven. Der handler det nemlig om udvalgsformændene. Og der handler det om, at man ikke kan være, altså, og det har jo noget at gøre med, det jeg vil sige nu om paragraf 29, det har jo netop noget at gøre med, at de stående udvalg er en form for sådan fremskudt politisk ledelse for kommunalbestyrelsen. Altså de har jo rigtig meget at skulle bestemme over et bestemt område, for eksempel
børne- og familieområdet, og hvordan børne- og familieafdelingen skal være organiseret, om de skal spare, hvordan de skal spare. Mange af de beslutninger vil ligge i et stående udvalg. Så derfor siger man for eksempel i paragraf 29 stykke 2 i kommunalbestyrelsen, eller kommunestyrelsesloven, at medlemskab af et stående udvalg er udelukket for ansatte, der over for udvalget er umiddelbart ansvarlige for ledelsen af et forvaltningsområde og disses stedfortrædere, og ansatte, der i øvrigt har ledende administrative funktioner inden for et forvaltningsområde, der hører under udvalget. Det hænger sammen med den regel, vi så på før. Altså hvis man er borgmester, så kan man overhovedet ikke være ansat samtidig i kommunen eller i forvaltningen. Og nu bliver jeg faktisk lige usikker på, hvad der står i paragraf 6 stykke 3, om der står kommunen eller forvaltningen. Kan I huske det? Der står ingen, der er ansat i kommunen, så det er altså ikke engang forvaltningen. Hvis man er borgmester, må man overhovedet ikke være ansat af kommunen. Det vil sige, at man må heller ikke være ansat uden nogen institutioner, der hører under kommunen. Men hvis vi lige går tilbage til paragraf 29, om dem, der sidder i de politiske udvalg, de har jo altså som sagt en form for politisk ledelse over for en del af forvaltningen. Og der siger man man kan godt være ansat i kommunen og så være byrådsmedlem. Det kan man godt. Men man kan ikke være medlem af et stående udvalg for børn- og familieområdet, hvis man er leder i børn- og familieområdet, eller har ledende ansvarsområder, eller har ledende funktioner. Og igen, det er samme situation, at så kommer det for tæt på, at man som en del af et stående udvalg får politisk ledelse, beslutningsbeføjelse over for et område, hvor man selv er ansat. Så man bliver leder for sig selv i virkeligheden. Og det er det, der man vil undgå med de her regler. Og der er altså en række regler i paragraf 29 i kommunestyrelsesloven, som forbyder, at man som kommunalbestyrelsesmedlem kan være medlem af udvalg, hvor man selv har, kan man sige, sidder i den del af forvaltningen. Vi gennemgår ikke hele paragraf 29, men det I skal kende, det er princippet i det her. Det er princippet om, at de generelle habilitetsregler handler om, at der er simpelthen jobs og stillinger, som man ikke kan få, medmindre der er nogle bestemte ting til stede, eller at der er nogle ting, som ikke må være til stede. Det er altså de generelle habilitetskrav, som vi har en masse spredt af rundt omkring i lovgivningen. Og det I skal kende, det er begrebet generel habilitet, og hvad det handler om, og at de krav kan være både positivt formuleret, altså som noget, der skal være til stede, og negativt formuleret som noget, der ikke må være til stede. Det sidste, jeg lige vil nævne i forhold til generel habilitet, det er, en uskreven retsgrundsætning om generel habilitet. Jon Andersen skriver om det, og I kan læse noget mere om det i hans kapitel. Men det hedder, Jon Andersen, han kalder det et værdighedskrav, et dekorumkrav. Vi har en uskreven retsgrundsætning om værdighed i forhold til at være offentlig ansat. Og det er altså en uskreven retsgrundsætning. Vi har ikke nogen lovregel om det. Men han kalder det et dekorumkrav. Der er opførsel og adfærd, som er uforeneligt med at være offentlig ansat. Er der nogen af jer, der kan huske, at han skriver noget om det? Hvad det er for... Han giver nogle eksempler på opførsel og adfærd, som er uforenelige med for eksempel at være folkeskolelærer, med for eksempel at være pantefoged.
Kan I huske det, eller skal jeg bare gå videre? Bare gå videre, jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Godt. Han giver som et eksempel, at, og nu skal jeg så se, om jeg kan huske eksempler med, så har jeg nogen selv. Han giver som et eksempel, at en folkeskolelærer, der slog sin mand ihjel, hun kunne ikke være folkeskolelærer. Og en pantefoged, der selv havde stor gæld og selv blev hentet til fogedretten, kunne ikke være pantefoged. Så man kan sige, det er en uskreven retsgrundsætning, og den er ikke særlig konkret og præcis, men der er altså grænser for, hvilken adfærd man selv kan udøve, når man er offentlig ansat, og det afhænger selvfølgelig af, hvilken stilling man har. Jeg ved ikke, om I kan huske, at der er en filminstruktør her i Aarhus, jeg kan aldrig huske, hvad han hedder, som har lavet en film om sin egen kone, der slog deres fælles barn ihjel som spæd. Ja. Kan I huske den? Ja. Ja. Kan I huske, hvad det nærmere handlede om? Hun var psykisk syg. Ja, og i psykose, under en psykose, jeg har ikke engang set film, jeg har bare læst om historien, og hun var, hun er ikke længere, men hun var folkeskolelærer, og slog sit eget spædebarn ihjel under en psykose. Er der nogen af jer, der ved, hvad der skete med hende, specielt i forhold til hendes job? Det der nemlig var lidt specielt, og når jeg nævner det, så er det fordi Jon Andersen, han nævner det her andet eksempel, hvor en folkeskolelærer, som ville slå sin mand ihjel, blev afskediget som folkeskolelærer, fordi man sagde, at det var altså uforenligt med at være folkeskolelærer, at man var drabsmand. Men i sagen vedrørende den her filminstruktør, hun var folkeskolelærer, der bevarede hun faktisk sit job efter meget sådan massiv forældreopbakning. Fik hun faktisk lov at beholde sit job og blev ikke afskediget, mistede ikke sit job. Og hvis man skal forklare det i forhold til dekorumkravet, ja, så må man jo begrunde det med, at det var under en psykose eller psykoselignende tilstand, at hun slog det her barn ihjel. Så man kan sige igen, det er et eksempel på, hvis nu kommunen havde valgt at afskedige hende, så vil jeg sige, at det er tvivlsomt, om de ville kunne kritisere os for det. Men omvendt her, så har der altså været begrundelser for ikke at afskedige hende. Så den her uskrevne retsgrundsætning om værdighed, den har jo den konsekvens, at kommunen kan afskedige folk, hvis ikke de mener, at man opfylder værdighedskravet. Og så er det jo i sidste ende en domstolsprøve, så må den, der bliver afskediget, gå til domstolene og få dem til at vurdere, om der var tilstrækkelig grund til at sige, at værdighedskravet ikke var opfyldt. Og værdighed er jo altså af sin natur sådan et skønspræget begreb. Men det er altså, kan man sige, også en af de regler, kan man sige, der hører under den generelle habilitet, at vi har et værdighed, som altså gælder, det her krav gælder for offentlige ansatte, og dermed også for jer som socialrådgivere. Godt. Jeg tænker, at vi lader det være tilstrækkeligt i forhold til generel habilitet. Det jeg har skrevet på tavlen her, det er, at generel habilitet, det er de betingelser, der er for, at en person kan varetage en bestemt stilling. Og der har vi altså både eksempler i lovgivningen på positive krav og negative krav. Blandt andet i lov om Folketingets ombudsmand og i kommunestyrelsesloven har vi eksempler på positive og negative formulerede
generelle habilitetskrav. Og så har vi også en udskreven retsgrundsætning, som gælder, altså som er udtryk for et generelt habilitetskrav. Udskreven retsgrundsætning om værdighed, eller dekorumkravet kaldes den også. Ja, det var hvad I skal, altså rigeligt i forhold til hvad I skal vide om begrebet generel habilitet. Speciel habilitet. Der har jeg så skrevet her på tavlen, at det er kravene til behandling af en konkret sag. Det er altså, hvilken person kan behandle en konkret sag. Og der har vi især forvaltningslovens paragraf 3, som fastlægger de specielle habilitetskrav, og som også gælder for jer som socialrådgivere. Og det man skal adskille de specielle habilitetskrav fra, det er jo spørgsmålet, altså situationen, når en borger kommer og siger, jeg vil gerne have en anden socialrådgiver, jeg kan ikke lide den socialrådgiver, jeg har, eller hun opfører sig, hun har ikke en adfærd, som jeg mener er i orden. Altså, der kan være mange grunde til, at en borger ønsker en anden socialrådgiver, uden at det overhovedet har noget med inhabilitet at gøre. Speciel inhabilitet efter forvaltningsloven foreligger kun, hvis der er de potentielle interessekonflikter, som fremgår af forvaltningslovens paragraf 3. Så speciel inhabilitet, det er reguleret i forvaltningslovens paragraf 3. Der står opremset, hvornår er du som socialrådgiver og andre offentlige ansatte, hvornår er man inhabil, med den konsekvens, at man skal sige det til sine overordnede, og at man med den konsekvens, at man så ikke kan behandle sagen, at en anden må behandle sagen. Og man kan sige, det er altså, der vil ens ledelse jo være forpligtet til at tage sagen væk fra jer, hvis I er inhabile. Men om de gør det eller ej, det kan man sige, det er sådan set ikke jeres ansvar. Jeres ansvar som socialrådgiver, hvis I kommer i en af de her situationer, som vi kigger på lige om lidt, jeres ansvar er at underrette jeres overordnede om, at nu er den her situation til stede, og så er det den ledelsen i den afdeling, man sidder i, eller ledelsen i myndigheden, alt efter hvor den kompetence nu er placeret, men det er ledelsen af myndigheden, der træffer afgørelse, om I er inhabile eller ej. Så det er deres ansvar. Det er udtrykkeligt fastlagt i forvaltningsloven, at hvad jeres forpligtelse som socialrådgiver er, det er at gøre opmærksom på, at I selv mener, I kan være habile. I skal ikke være sikre på det, men hvis en af de situationer forekommer, som er nævnt i paragraf 3, så skal I gøre opmærksom på det. Og det skal man altså adskille fra alle de andre situationer, hvor en borger bare er utilfreds med sin sagsbehandler og vil have en anden. Der skriver Jon Andersen jo også, at man kan sige, det er jo også en ret nærværende problematik, hvornår har en borger krav på en anden socialrådgiver. Ja, det har vi ikke nogen særlige regler om, men den regel, vi kan tage til hjælp her, det er jo dialogprincippet i retssikkerhedslovens paragraf 4 om, at borgeren skal inddrages i sin egen sag, have lov at medvirke i sin egen sag, skal høres i sin egen sag, og man skal tage hensyn til borgeren i tilrettelæggelsen af sagen. Og man kan sige, Jon Andersen skriver det sådan lidt rundt, at man bør forsøge at imødekomme ønsker om en anden sagsbehandler af hensyn også til mulighederne for, at vi overhovedet kan få sagen til at forløbe hensigtsmæssigt, og at vi kan opfylde dialogprincippet i retssikkerhedslovens paragraf 4. Men det er altså et andet spørgsmål end habilitets- eller inhabilitetssituation. Godt.
Og som sagt, inhabilitet efter forvaltningslovens paragraf 3 handler om, hvornår, eller man kan sige, de tager stilling til, at hvis der er risiko for, at pågældende lader sig påvirke, nej, det fik jeg sagt rigtig dårligt, jeg siger det lige en gang til. Forvaltningslovens paragraf 3 handler om de situationer, hvor man vil erklære jer inhabile, uanset om I som person kan se bort fra det. Uanset om I som person er i stand til at se bort fra, at de interessekonflikter I har, så alene det, at situationen foreligger, gør, at I får en underretningspligt til jeres overordnede. Forvaltningslovens paragraf 3 handler om den enkelte socialrådgiver. Vi har også en regel i kommunestyrelseslovens paragraf 14, som er en tilsvarende regel for kommunalbestyrelsesmedlemmer. Så det vil sige, at vi har også speciel inhabilitet for kommunalbestyrelsesmedlemmer. Og den kigger vi lige på lige om lidt, men først kigger vi på forvaltningslovens paragraf 3, og hvad den siger. Paragraf 3 har de her 5 situationer, hvor man udtrykker, at man er inhabil i forhold til en bestemt sag, hvis de her situationer forekommer. Den første situation handler om, at man selv har en personlig interesse i en sag, og det kan både være personlig og økonomisk interesse, eller hvis man har været partsrepræsentant for en, der har sådan en interesse i sagen. Så nummer 1 handler altså om en personlig interesse. Nummer 2, det handler om, at der er en interessekonflikt på grund af slægtskab. Og der har man så afgrænset, hvad er det for et slægtskab, det overhovedet handler om. Og det er altså så, man siger, det er ægtefælle, beslægtet eller besvoret i op- eller nedstigende linje, eller i sidelinjen så nær som søskende børn, eller andre nærstående. Altså hvis den slægt man har, eller andre nærstående har en interesse i sagen, ja, så er man også inhabil. Så efter nummer 1 er man inhabil, hvis man selv har en interesse i sagen, eller har været partsrepræsentant for en, der har en interesse. Efter nummer 2 er man inhabil, hvis man er i familie med nogen, der har en interesse, eller er nærstående til nogen, der har en interesse. Nummer 3 handler om, at man er med i ledelsen af et selskab eller en virksomhed, som har interesse i en sag. Det er ikke så vedkommende på jeres område, på det sociale område, men alligevel, man kan sige, man kunne måske forestille sig, jeg har i hvert fald selv været i berøring med den situation, at en socialrådgiver arbejdede i en kommune, og samtidig havde opgaver for et socialt bosted, så den blev hyret ind til et socialt bosted. Og der kan man sige, hvis man sidder i en myndighedsfunktion, hvor man skal være bestiller og tage stilling til, hvor en borger skal have ophold, på hvilket bosted, hvis man selv har et interesse i et særligt botilbud, ja, så kan man sige, så har vi altså en inhabilitetssituation, fordi så vil man ikke kunne, så skal man overlade beslutningen om, hvor den her borger skal være til en eller i hvert fald gøre sin ledelse opmærksom på, at man kan være inhabil, fordi man er involveret i ledelsen. Det kan være bestyrelsen, det kan være, at man har særlige opgaver for et bestemt bosted. Så det er ikke umuligt, at situationen kan forekomme. Men altså de 2 første situationer handler om det der med den personlige interesse eller familiens interesse. Ja, det handler jo om, at man enten selv som socialrådgiver søger en social ydelse, og det giver sig selv, den kan man ikke selv tage stilling til sådan en ansøgning.
og hvor man altså heller ikke efter stykke 2 kan tage stilling til ansøgninger om sociale ydelser fra ens familie. Så nummer 1, personlig interesse. Nummer 2, interesse via slægt, nærstående. 3, interesse via et selskab. Nummer 4 omhandler den situation, at man sidder i en kontrolfunktion og skal udføre en kontrol af en sagsbehandling, som man selv har været involveret i. Altså paragraf 3 nummer 4 handler om, at man må gøre sin ledelse opmærksom på, at man er inhabil, hvis man får en kontrolopgave i forhold til en sagsbehandling, som man selv har udført. Det kan jo for eksempel være, at man som socialrådgiver skifter job fra en del af kommunen, hvor man træffer afgørelser, til en anden del af kommunen, hvor man måske sidder og laver kontrol på kommunens egne sager. Ja, så vil man være kunne være inhabil, hvis man får en kontrolopgave i forhold til en sagsbehandling, man selv har udført. Nummer 5 er en opsamlingsbestemmelse, hvor man som ansat må gøre opmærksom på andre interessekonflikter, som ikke lige falder ind under de 4 første. Det er jo sådan et typisk lovgivningsprincip, at man har sådan opsamlingsbestemmelser. Så paragraf 3 omhandler altså de situationer, hvor man som ansat har pligt til at gøre opmærksom på, at man er inhabil. Og den forpligtelse, den fremgår af paragraf 6. Der står, den der er bekendt med, at der for den pågældendes vedkommende foreligger forhold, som er nævnt i paragraf 3 stykke 1, skal snarest underrette sine foresatte, altså sin ledelse, herom, med mindre det er åbenbart, at forholdet er uden betydning. Men der må man sige, der er det jo klogest at lade tvivlen komme sagligheden til gode, så det vil sige, hvis man kan se en interessekonflikt, hvis man kan se, at noget, der ligner de her 5 situationer i paragraf 3 foreligger, ja, så har man pligt til at gøre sin ledelse opmærksom på det. Og så er det ledelsen, der tager stilling til det. Og det fremgår af paragraf 6 stykke 2. Spørgsmålet om, hvorvidt en person er inhabil, afgøres af den i stykke 1 nævnte myndighed, og det vil sige ledelsen af myndighed. Det er ikke jer, der selv skal tage stilling til, om I er inhabile. Og I må i øvrigt ikke selv deltage i afgørelsen af det, med mindre at det er på et bestemt område er fastsat, og det må I godt. Men i forhold til kommunalbestyrelsesmedlemmer, der har vi særlige regler i kommunestyrelsesloven. Men det der også lige står her, det er, for så vidt angår medlemmer af en kollegial forvaltningsmyndighed, gives underretning til myndigheden. Så hvis man sidder i et kollegialt organ i en kommune, det kunne måske være rehabiliteringsteamet for eksempel, hvor man får en sag ind, hvor man mener, man er inhabil, fordi det er måske en ansøgning om førtidspension fra ens egne, fra et familiemedlem, ja, så er det så rehabiliteringsteamet, man må give underretning til, og så må rehabiliteringsteamet eller den ledelse, der er ansvarlig for rehabiliteringsteamet, tage stilling til det. Så, men for kommunalbestyrelsesmedlemmer, der har vi så særlige regler i kommunestyrelseslovens paragraf 14. Fordi udover at vi har generelle habilitetsregler til kommunalbestyrelsesmedlemmerne, altså man kan ikke være borgmester, hvis man er ansat i kommunen, man kan ikke sidde i børne- og familieudvalget, det politiske udvalg, hvis man selv er afdelingsleder i børne- og familieafdelingen. Så udover de der generelle habilitetskrav,
som vi har i kommunestyrelsesloven, så har vi også en regel om, hvad skal kommunalbestyrelsesmedlemmerne gøre, hvis de bliver konkret inhabile. Og det kan de nemlig også blive ved behandlingen af en sag. Det kan være, at man behandler en sag om en stor, eller det kan være en lokalplans sag, hvor man har en helt særlig interesse som kommunalbestyrelsesmedlem, en helt særlig personlig interesse. Der har vi paragraf 14 i kommunestyrelsesloven, som siger, det er kommunalbestyrelsen, altså den samlede kommunalbestyrelse, der træffer beslutning om, hvorvidt et medlem har en sådan interesse i en sag, at han er udelukket fra at deltage i kommunalbestyrelsens forhandlinger og afstemning om sagen. Og det kommunalbestyrelsesmedlemmet selv skal, det er at underrette kommunalbestyrelsen, hvis der foreligger forhold, der kan give anledning til tvivl om hans inhabilitet. Så det enkelte kommunalbestyrelsesmedlem skal ligesom den ansatte orientere om, at nu foreligger der altså en situation, hvor jeg mener, at jeg kan være inhabil. Det har man pligt til som kommunalbestyrelsesmedlem. Og for kommunalbestyrelsesmedlemmer, der er det så den samlede kommunalbestyrelse, der træffer afgørelsen. Og så er der så også særlige regler her om suppleanters indtræden. Så hvis man ved jo i forvejen, hvilke punkter der skal behandles. Der kommer dagsordenen ud om kommunalbestyrelsesmøder, og der kan man jo på forhånd se som kommunalbestyrelsesmedlem, om man har inhabilitetsproblemer i forhold til den dagsorden, der skal behandles. Og der kan man så kræve, at der bliver indkaldt en stedfortræder i forhold til behandlingen af sagen. Men hvis ikke det kan nås, så må kommunalbestyrelsen, altså så er der forskellige andre ting, man kan gøre. Så kan man overveje at få sagen udsat, men ellers så må sagen behandles som det er, kan man sige. Det tænker jeg, at det var, hvad I skal vide om speciel habilitet. Jeg er lidt spændt på, om I er med i nu overhovedet, efter den her frygtelige slaviske gennemgang. Jeg vil lige vende et blik mod tavlen, og så sige, at over ved speciel inhabilitet, der har jeg skrevet, at det er krav til behandling af en konkret sag, og der vil jeg så skrive, at det er reguleret i forvaltningslovens paragraf 3, og for kommunalbestyrelsesmedlemmer er det reguleret i kommunestyrelseslovens paragraf 14. Hvornår det er, man taler om, at man er inhabil. Og de situationer, der er i forvaltningslovens paragraf 3, som man kan sige også gælder også for kommunalbestyrelsesmedlemmerne. Det, der er reguleret i kommunestyrelseslovens paragraf 14, det er, hvordan skal et kommunalbestyrelsesmedlem agere, hvis de bliver inhabile efter forvaltningslovens paragraf 3. Men forvaltningslovens paragraf 3 handler altså om personlig interesse i en sag, slægtens eller nærtståendes interesse i en sag, og som et tredje punkt, en interesse via et selskabs eller virksomhedsinteresse, som man er involveret i. Og så har vi nummer 4, en habilitetssituation, hvis man skal udøve kontrol med egen tidligere sag. Og som nummer 5,
andre lignende omstændigheder, som ikke præcis er omfattet af de 4 første. Og hvis vi nu skal sætte det her ind i tidslinjen, ind på tidslinjen, så kan man sige, at spørgsmålet om inhabilitet, det vil jo typisk være relevant at tage stilling til ved starten af en ansøgning om hjælp. Ja, der har vi de der spørgsmål, som er særlig relevante. Vi har spørgsmålet om, er det her overhovedet os? Er det vores myndighed, der har kompetence til at behandle den her sag? Hvem er part i sagen? Altså, hvem er det, der er ansøger i den her sag? Og i den forbindelse er jeg inhabil i forhold til den her sag, og det er klart, det vil jo være for de allerfleste socialrådgivere vil den her inhabilitetssituation være en sjældent forekommende sag, men man kan måske godt forestille sig, at man som socialrådgiver kommer til at arbejde. Altså i nogle kommuner har man jo socialrådgivere placeret ude i boligområder. Også myndighedssocialrådgiver kommer ud i, eller sidder ude i et boligområde, eller har et distrikt, og man kan sige, der vil der jo oftere opstå, kunne man forestille sig, inhabilitetssituationer, hvis man måske har sit eget distrikt, hvor man selv bor, og hvor man har et nærtstående kendskab, måske andre familiemedlemmer boende. Så man kan sige, der vil være nogle jobs som socialrådgiver, hvor man oftere vil støde på konkret inhabilitet end i andre situationer. Det er, man kan sige, det er jo ikke på den baggrund ikke uforståeligt, at mange taler om, det er rarest og ikke at være ansat et sted, hvor man kommer i berøring med sit eget private netværk som socialrådgiver. Men det her kan man sige, hvis man skal sætte det ind i sagsbehandlingen, ja, så er det jo før vi overhovedet starter med at se på sagen, at vi skal tage hånd om de her, eller tage stilling til de her inhabilitetsregler. Men det her, det var egentlig, hvad jeg havde på programmet for i dag. Og det er faktisk gået, altså med mindre I har nogle spørgsmål til det, det er faktisk gået lidt, jeg har egentlig godt et kvarter endnu af den tid, jeg havde planlagt, men jeg vil ikke starte med et nyt emne på den her streamede forelæsning. Jeg vil hellere tage en ny streamet ekstra forelæsning til nogle af de emner, som jeg mener, vi skal have fat på. Så det her, det var egentlig, hvad jeg havde på programmet for i dag. Men hvis I har nogle spørgsmål, som I synes hænger enten til det her, eller til noget af det andet, så er der jo også mulighed for at kaste dem ind nu. Altså, jeg har bare lige et enkelt spørgsmål. Ja. Jeg ved ikke, om der er noget, der stod noget om, men det var egentlig i forhold til det der med de udvalg. Ja. Står det nedskrevet, hvor mange der skal være i sådan et udvalg? Eller er det også sådan... Det bliver nemlig... nu skal jeg lige... nu er jeg lige ved at lave noget forkert her. Jeg vil lige gå ind i kommunestyrelsesloven. Og der er jeg så inde, kan jeg se. Nu går jeg lige ind i paragraf 17. Der var noget med, at du sagde, at det skulle være et ulige antal, eller hvad? Ja. Jeg husker, du havde nævnt det, for jeg havde ikke... nu spørger jeg bare lige. Ja, men det er fint. Det er rigtig fint. Hvis vi kigger... Kan du se paragraf 17 nu? Ja. Ja. Stykke 1. Til varetagelse af den umiddelbare forvaltning af kommunens anliggender nedsættes et økonomiudvalg samt et eller flere stående udvalg. Hvis sammensætning og myndighedsområde fastsættes i styrelsesvedtægtene. Udvalgenes medlemstal skal være ulige og kan ikke overstige halvdelen af kommunalbestyrelsens medlemstal.
Ja, og det er ikke paragraf 17 stykke 2, den skal jeg lige sige, paragraf 17 stykke 2 har ikke noget med de stående udvalg at gøre, det har noget at gøre med nogle eksterne udvalg, som kommunen sidder i. Altså kommunen skal sidde i nogle energiselskaber for eksempel og sådan noget. Så det er paragraf 17 stykke 1, I skal kigge på. Og igen kan man jo se, at kommunerne har altså stor indflydelse på organiseringen her, ikke? Ja, det er overraskende stor indflydelse. Ja. Og det man jo også allerede ud af den her paragraf 17 stykke 1 kan se, det er, at så vil med det antal udvalg, der er i dag i rigtig mange af kommunerne, ikke, så sidder man jo som kommunalbestyrelsesmedlem ofte i flere udvalg. Ja, altså, og igen, altså man kan sige, nu skal jeg lige se, om jeg kan finde den bestemmelse, hvor der står, hvor mange kommunalbestyrelsesmedlemmer der er. Den er faktisk lige længe siden, jeg har haft fat i. Der står nemlig heller ikke præcis, hvor mange kommunalbestyrelsesmedlemmer her. Paragraf 5. Kommunalbestyrelsens medlemstal fastsættes i styrelsesvedtægten, så kommunerne bestemmer faktisk også selv, hvor mange medlemmer de vil have i deres kommunalbestyrelse, eller kommunalbestyrelsen bestemmer det selv. Medlemstallet i kommuner med over 20.000 indbyggere skal være ulige, og mindst 19 og højst 31. Og så står der, hvad det må være i Københavns Kommune, og hvis kommunen er under 20.000 indbyggere, så skal de mindst være 9 og højst 31. Så kommunalbestyrelsen skal højst, eller mindst have 19 medlemmer og højst 31 i de typiske kommuner, ikke? Så man kan sige, i mange kommuner, så vil kommunalbestyrelsesmedlemmerne sidde i flere udvalg. Men i hvert fald i mindst et stående udvalg vil de sidde, ikke? Og så er der sådan en kamp om formandspladserne i udvalget, fordi formanden i et stående udvalg kan godt have, altså for det første så tilrettelægger de møderne, og kan på den måde jo have indflydelse på, hvordan sagen bliver fremstillet, ikke? Og de kan, altså der er ligesom, der ligger noget indflydelse, noget særlig indflydelse i det at være formand for et af de her stående udvalg, og det er noget af det, der bliver kæmpet om i forbindelse med valget. Når vi har et nyt byråds, eller når vi har et ny kommunalbestyrelse, hvem skal sidde i hvilke udvalg. Men det betyder jo også, at man kan sige, man kan jo ikke ændre antallet af kommunalbestyrelsesmedlemmer for den indeværende periode, så man kan sige, det der medlemstal, det kommer jo så først til at gælde for næste kommunalvalg, hvis man vil ændre på medlemstallet af kommunalbestyrelsesmedlemmer, ikke? Fordi de bliver jo valgt hver 4. år ved kommunalvalget, ikke? Men kommunalbestyrelsen kan altså selv vælge at sige, vi vil have flere medlemmer næste gang der skal være kommunalvalg, fordi vi mener at vi er for få i forhold til den arbejdsbyrde det er at skulle være kommunalbestyrelse. Fordi der sker jo via de her stående udvalg, så sker der jo en specialisering af det politiske arbejde også. Der er rigtig meget, der bliver behandlet i udvalgene, og kun de sådan store linjer kommer op i den samlede kommunalbestyrelse, ikke? Altså, det er jo sådan i hvert fald det, der er mulighed for. Og så kan der være alle mulige, betændte sager, som kan være nok så små, som alligevel kommer op i den samlede kommunalbestyrelse. Men det er jo en form for specialisering og arbejdsdeling, ligesom vi har for os som ansatte i det offentlige, ikke? Ja. Yes, godt spørgsmål. Så kom vi lige omkring det med, altså netop igen noget, der viser, at styrelsesvedtægten siger ret meget om den enkelte
kommunes politiske niveau, og de har altså en del selv at skulle have sagt om den politiske organisering. Ja. Ja. Var der andre ting, der trængte sig på? Fordi jeg tænker, at vi har en streamet forelæsning allerede, eller streamet undervisning allerede i næste uge. Og Søren og jeg skal lige have sådan helt fordelt opgaverne imellem os, så jeg har ikke endelig fastlagt, hvad vi tager i næste uge, men vi har mulighed også for at lave en streamet undervisning om altså lave ekstra streamet undervisning, inden I skal i gang med at lave jeres opgave, hvis der er nogle bestemte ting, der sådan trænger sig på hos jer, ikke også? Men vi har i hvert fald en streamet undervisning allerede i næste uge, og Søren har også opgaver til jer i næste uge, ved jeg. Okay. Ja. Så skal vi simpelthen sige tak for i dag, eller hvad? Ja. Ja. Jeg har lige et spørgsmål på den opgave, vi skulle sende, eller hvad vi skulle omkring Ankestyrelsen. Omkring klagesagen der, den opgave, der vi var inde på skole på fremmøde i mandags. Skulle den sendes til dig på mail, eller skulle vi sende den? Ja, det skal den. Det skal den. Fordi Søren skal nemlig bruge den. Så de der afgørelser, du tænker på de afgørelser med klagevejledning, I lavede, ikke også? Jo, det var bare, vi har sendt den til dig på mail, men så var der, så snakkede vi om i studiegruppen, om det egentlig var rigtigt at have sendt den på mail, eller om den skulle have været uploadet. Nej, det var fordi jeg stod og ævlede lidt frem og tilbage, om den skulle på studienet, eller hvor den skulle hen, men jeg kunne ikke lige finde ud af, hvor den så skulle hen på studienet. Så det jeg har lovet Søren, det var, at jeg skulle bede om at sende dem til mig på mail, og så skal jeg sende dem videre til ham. Og så vil han bruge den på en eller anden måde, det videre arbejde, fordi Søren skal nemlig have noget om klagesagsbehandling og ankeinstanser. Så det næste, der kommer til at ske, sådan som jeg har forstået det er, at ham der AA, han klager, og så skal I lave en klagesagsbehandling. Ja. Så hvis I har, jeg har ikke sendt dem videre til Søren endnu, det skal jeg huske meget snart at have gjort, og så går Søren videre med den der AA-case i forhold til, hvad er det så, der sker, når han klager. Super. Ja, tak til jer. Så tak. Dejligt, at I deltager. Godt. Tak for i dag. Så tak. Ja, hej.